Ja, så er vi ombord på salgstation 10, og hvis vi går kraftigt, er klar til en flyvning fra Karachi til Bangkok. Vi har en lang række punkter, der skal tjekkes, inden vi er klar til at starte, og det er fordelt mellem os alle tre her i cockpittet, således at styrmanden, som sidder over til højre, han læser en del af vores tjekliste. Den tredje pilot, som sidder bagved, læser en anden del, og vi tjekker alle sammen alle de forskellige ting, således at der ikke er nogen ting, som bliver overset. Og nu skal vi straks i gang med at finde ud af, hvordan vi finder frem til Bangkok, og det gør vi via et automatisk navigationssystem, og det kan vi se hernede. Kilometer station. Left. All pitless. 1016. 1016. Så sætter vi højdemåleren til den korrekte indstilling, således at højdemåleren her viser den højde, som flyvepladsen har over havet. Og det er cirka 70 fod eller omkring 25 meter. Radio pitless. Center checked. Det er godt. Så bliver vi kaldt op ned fra jorden. Det var mekanikeren dernede, der gerne vil have os til at flyve nu, så hvis det skynder os, at vi er færdige med vores checkliste her. Requesting start up for Bangkok. Level 9071, clear to start engines. Temperature 17 degree Charlie, expect runway 07 left. Roger, can you start up for 07 left? That's Scandinavian 971. Start up here, receive. Ignition, alpha. Ground, off tank pumps. We are ready for starting. Okay. Pneumatic impacts. Off. Pneumatic pressure. Ready. Okay, check is complete. Starting number three. We're ready, three. Fuel on. EGT. Oil pressure. 752, standby for 330. Watch. Starting number one. Ready, one? Zero. Fuel on. Back. Time number two. Ready to? 752, clear into position. Runway 07 left. Clear for takeoff. Surface and right and variable. Engines checked. Auto throttle ton. Tracking brake checked. Power checked. Timing. Set power, start timing. Engine check, check is complete. Power set, 140. Plan. Ja, vi stiger i øjeblikket op til vores marshøjde, som skal blive 10.700 meter. Og det er så den højde, vi fortsætter i. Det er autopiloten, som styrer flyet. Og det er også autopiloten, som om et øjeblik vil begynde at flyve vandret. Nu har vi 300 meter tilbage, før vi er oppe på vores marshøjde. Og med et øjeblik, så vil vi, når den her aviser kommer herned, så vil vi få et lys på her, der advares om, at nu er vi ved at komme op på vores højde, og samtidig vil de her lys, som over hvor autopiloten, de vil ændre sig, der vil komme til at stå noget andet her, og det prøver vi at holde øje med nu. Nu om et øjeblik kommer der et horn, som lyder, og der var lyset også. Nu er vi advaret, nu nærmer vi os den højde, vi skal flade ud i. Vi er over hvor, så at autopiloten gør rigtigt. Om et øjeblik ændrer lyset sig heroppe. Ja, det gør det, når vi kommer op til, når højdemåleren kommer op her cirka, så ændrer det lys sig. Og vi vil samtidig kunne se, at den begynder at gå lidt nedad, det vil sige, at flyet begynder at sætte næsen nedad.
gik det lys ud her, og nu kom der til at stå noget her, ALT-CRP. Det betyder, at autopiloten har fanget den højde, vi skal løbe vandret på. Og nu begynder næsen at gå ned. Vi ser viseren her, der begynder at pege nedad, langsomt men sikkert. Om et øjeblik i 35.000 fod, eller i 10.700 meter, så flyver vi vandret. Det ændrer sig igen, det her lys. Nu står der ALT Hold, på engelsk Altitude Hold, eller vi holder højden, 35.000 fod. Så er vi kommet op i vores marshøjde, som vi kalder det. Det er den højde, vi skal flyve i her fra det meste af vejen til Bangkok. Jeg ved ikke, om nogen lader mærke til, at efter starten, så havde jeg travlt med at sidde og pille herover. Og det jeg gjorde, det var, at jeg satte den automatiske styring ind. Og det vil faktisk sige, at flyet bliver styret af alle de her forskellige gyver og instrumenter, som sidder rundt omkring. Grunden til, at vi gør det, det er faktisk lidt flov ved at skulle indrømme, for det er sådan set, at autopiloten, den er bedre til at flyve end jeg. Den er meget mere nøjagtig. Den lader sig ikke snyde af, hvad den føler, hvis det hopper lidt. Den kører bare, som den skal, hvor vi andre måske indimellem kan lade os distrahere af forskellige ting. Men nu skal jeg prøve at vise, hvordan vi flyver, når vi flyver manuelt, for selvfølgelig kan det lade sig gøre. Og jeg kobler autopiloten ud ved at trykke på en knap over på rattet. Vi kan samtidig se, at den her kontakt falder ned og stiller sig hernede, og det betyder, at så er det mig, der styrer manuelt. Og det prøver vi nu. Så nu styrer jeg, og det vil så sige, at jeg skal holde øje med horisonten her, holde øje med højden, holde øje med kursen. Allerede nu så er vi ved at stige lidt opad. Det skulle vi ikke have gjort. Vi skulle holde den her 33.000 fod. Så jeg prøver at flyve ned igen. Og det er ganske små bevægelser, man bruger her. Jeg prøver stadig på at komme ned i 33.000 fod. Vi ligger sikkert 30 meter for højt. Så er vi på vej nedover. Om et øjeblik er vi i 33.000 fod, men som man sikkert kan forstå, så kræver det, at man hele tiden kigger på de instrumenter uafbrudt. Og i samme øjeblik, man kigger bort, ja, så kan der ske de sjoveste ting, som for eksempel, hvis man kan sammenligne med, hvis man sidder på en cykel og kigger ud over skulderen til den ene side, skal se, om der kommer nogen forbi, man kender. Og så har man tilbøjelighed til at sidde og dreje til samme side, som man kigger, og nu skal vi se, om jeg kommer til at gøre det samme. Det er muligt, at jeg kommer til at ligge og lave et sving til højre. Det ville være en ganske naturlig refleks, hvis jeg gjorde det. Og det er det, man helst ikke skal. Man kan godt se på horisonten nu, der ligger vi allerede i et højere sving. I kan se, hvordan flyet krænger i forhold til horisonten. Og det skal vi selvfølgelig ikke. Samtidig er vi kommet lidt højere op, end vi skulle være. Så jeg må have flyet ned igen. Jeg må op på den rigtige kurs. Jeg har med andre ord ikke tid til at tage mig ret meget an, end at sidde og styre. Og på et fly som det her, som er så kompliceret, som det i grunden er, så kræves det, at man overvåger mange forskellige ting. Det kræves, at man holder øje med sit navigationssystem, som er hernede. Man er nødt til at følge med i, hvordan det går med motorerne. Der skal også gerne være tid til en gang imellem at tale til vores passagerer, som sidder inde bag i, og er nysgerrige for at høre, hvad der foregår. Og vi andre skulle gerne have tid til en bid mad, måske en kop kaffe. Så det, jeg gør nu, det er, at jeg sætter autopiloten på igen. Og det gør vi heroppe. Nu er autopiloten inde, og nu vil jeg have, at den skal svinge tilbage over til den rigtige kurs. Jeg behøver slet ikke at sige til den, for den gør det selv, fordi den svinger over. Svinger til højre nu for at komme ind, så den vil ligge korrekt. Den fanger den rigtige højde, som vi havde oprindeligt. Og om et øjeblik, så ligger vi bare perfekt i luften, som vi skal. Og jeg har tid til at tage min kaffe. Og det gør jeg så nu. Dejlig varm kaffe.